Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Spider-Man, som altid må gerne efter et like og en kommentar, dele serien med jeres venner og alt det der snask. Og som I super meget gerne fortæl mig, hvad I ønsker jer i julegave i år. Hvad for nogle spil er det, I ønsker jer? Skriv ned i kommentarfeltet, fordi der er ikke så lang tid til efterhånden. Why are you so heavy? Nå, hvad sker der her? You harass my men, destroy my equipment, and cost my client millions. Give me one good reason I should not kill you right now. Listen, I don't like you, you don't like me. But Lee has your client inside this building right now, and he's gonna kill him if we don't do something. We could fight each other, or we could fight Lee, but not both. I mean, we're good? You will help me secure Norman. After that, I make no promises. Works for me. Lee's out of control. You secure Osborn. I will talk to them. Hey, jeg lige håbede, vi skulle arbejde sammen med hende. No more running. Det kunne have været sygt nok. Au, hvad end det var, så er det ikke fedt. This is insanity. Okay, hvad sker der? I have to find a way to reach the Martin Lee I know. The man who built the feast. Skal vi op eller ned her? Det kan godt være, vi skal ned. What? Er det sådan nede i kælderen? Det kan faktisk godt være, det er det. Er det der, Miss Negative, der lavede det der snask? Ja, jeg tror vi skal ind igennem det der hul derovre. Skal vi ikke det? Og vi skal nok gøre det heroverfra. Nej! Det var ikke det, jeg trykkede på. Okay, det her det minder sådan lidt for meget om sådan noget sidste stykke mod bossen-agtigt. Gør det ikke det? Okay, hop. I know about the accident. I know what happened to your parents. The accident? You sound as clinical as Osborn. Okay. Han ved, vi ved. Hvordan det er? Giv videre, hvis det var, han blev tvunget. Han slog hans egen forældre ihjel. My parents died because of me. Ja. Because of what Osborn did to me. Ja. You're more than your past. Don't let it control you. I tried so hard to make my parents proud, to honor their legacy. But to truly honor them, Osborn must see justice. I won't let you do this, Martin. Hvor er han henne? Lee's pain, his anger, it's fueling his power. Okay, hvad sker der nu? Hvem er det, der skreg der? This is the only sample. No! No, Martin! I told you, I'm sorry. It was an accident. I was trying to help. Yeah. You don't help people. You use them. Ah!
won't bring your parents back. Why do you insist on trying to save this piece of scum? I'm trying to save you, Martin. Don't let revenge win. Fight it! Ved du hvad, drenge og piger? Jeg er lige anti-klimaks, fordi jeg, hvis det her er noget, hvor vi er ved at gennemføre spillet, så har jeg et eller andet med, så skal vi ligne The Real Spider-Man. Det bliver altså sådan her med ham her. Okay. Okay, to gange dodges, tror jeg faktisk. Ja. Ej, ikke særlig godt det der. Og så en til, faktisk. Ja, sådan. Okay, vi er næsten ved at slå det der negative shit ud af ham. Og så en gang til. Og så trekant. Ja, fuldstændig. En gang til. En gang til. Trekant. Flæk ham. Hop tilbage. En gang til. Og en gang til. Og så trækker han. Ej, det er for sent, det er for sent. Ah, okay, det går. This isn't you. This is exactly who I am. No, it is not. Sådan. Kom nu ud af det. Åh, så er det de der dodges. Nu går han sikkert fuldstændig ape shit. En. Hvad gør man der? Skal man hoppe op? Ja, det skal man da være med det der. Sådan. Fight it, Martin. You can walk away. No. Osborn must suffer. Det kan være, at han bare skal hoppe, når han gør det egentlig. Okay. Okay. Det er ikke så fedt. Ja, det må koste noget energi at gøre det der. Jeg får lidt tæsk. En gang til. Sådan. Okay, det her det er for sindssygt. Okay. Og op og flyve. Det var ikke det, jeg ville. Sådan. Ja, tak. Okay, afsted med os. Gør han mere? Okay, han var ikke helt færdig der. Hvad sker der for alle de der dumme groupies, han har? Smut væk! Woo! Jeg elsker, at de bare går fuldstændig Shadow of the Colossus på spillet her. What? Okay. Læg dig så ned. Nej, det er ikke så godt.
kan få lov til at... Yes, sådan. Ej, der er mange af de der idioter. Ej, jeg har ikke meget liv nu. Sådan. Åh, oh, fik vi ham. This is the wrong way, Martin. Look on your face. You can't imagine how satisfying it is. Ready for your final act? I would not worry about him right now. He needs a hospital. No. No hospital. Feast. Whoa. What? Det var sindssygt, det der. Okay, der er eddermame meget på spil her til sidst. Så gætter jeg på, at vi har sådan en mission tilbage, eller et eller andet, hvor vi skal så fange Otto. Ja, han bit af en edderkop nu. I need to speak to your head doctor. There's no doctors here. Well, who's running this place? Me, mostly. Oh, okay. Well, it's been a while, but I'll do my best. I'll need masks, gloves, right. Whatever you have that's sterile. You can thank me by not dying. Oh my God. Thank you.
He'll live. But he needs rest. Hey! Hey, take it easy! Where's May? They say she could go at any moment. Where are you going? I need to find Otto. He has the anti-serum. I don't know if I can beat him. Maybe you can't. Maybe Spider-Man needs help from his friend Peter. What? Peter helped build those arms, remember? If anyone can find a weakness, it's him. Go get him, Tiger. That's not it. Maybe it's this one. No. I called it! Okay. Nå, drenge og piger. Det virker ikke som om, at Peter havde det særlig godt. Så jeg tror, vi skal til at hacke lidt her, og så finde ud af, om han kan finde nogle ting og sager, som kan gøre, at han kan vinde den her sidste kamp. Er det lige her, eller hvad? Nej, det er ikke engang. Jeg tror, vi skal tilbage til Otto sted. Sikkert finde ud af en eller anden måde at vinde over ham på. MJ's right. I built the neural interface. That means I can destroy it. There must be something at the lab I can use. Mhm. Vi skal finde et eller andet. Et eller andet, der kan larme hans arme, eller et eller andet. Smart. Det virker som om, at det er ved at være de sidste missioner her, i hvert fald. I forhold til, hvor smadret han var lige før, så er det okay, han lige kan flyve igennem byen på den anden måde. Men okay, vi skal have lidt drama til sidst jo. Ej, hvor er det vildt. Tænk, han kan ikke så hurtigt blive Spider-Man, han kan ikke nå at blive så god, at han kan redde os til sidst, vel? Sådan et eller andet, vel? Okay, hvad siger hun nu til os? Dang. I think I'm actually gonna miss you and your death troopers. Unfortunately, my agents will stay. Though I question our work, they do not. And Osborn continues to pay. I am sorry. So close to being good news. Indeed. I will miss you and your bizarre witticism, Spider-Man. Until we meet again. Oh, hvad sker der nu? Hvad står der her? Okay. Violent lady. Det er sidste gang, så det her det er den sidste mission, tror jeg. Ved hvad, drenge og piger, så tror jeg altså, vi stopper her. Fordi så virker det som om, at det her det er den sidste mission. Skal vi lige tjekke vores ting og sager, vi kan lave her. Fået noget nyt. Er den her ny? Det er den nok ikke engang. Nej, det er sådan noget. Den har jeg ikke klaret endnu. Okay. Hvad har vi her? Hvad gør den her egentlig? Nå, det er bare sådan noget hurtighed. Det gider vi ikke af. Og den der, der så slår folk. Nej, ja, det er ikke så vigtigt. Jeg tror ikke, der er nogen af de her ting, der er så vigtige mod kamp, i kampen mod ham. For det virker lidt som om, at det her det er til almindelige dudes og ikke mod bosser. Så jeg tror ikke rigtigt, de kan bruge sådan noget. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I har set med. Indtil videre, efterlad et like og en kommentar, og så ses vi. Hej hej!